Inden videoen starter, så vil jeg gerne fortælle, at jeg kommer altså på Bogforum i år i Bella Center, og det er den 6. november 2022. Jeg kommer til at være ved Tellerup stand mellem 13 og 14.30, og der kommer jeg til at være sammen med Thomas Friis Pedersen, som har skrevet og illustreret Bedunia og Hyggefis bøgerne. Så hvis du har lyst, så kan du altså komme forbi og sige hej og måske få en autograf i dine Bedunia og Hyggefis bøger. Alt det kræver er en billet til Bogforum, og de kan altså findes både på nettet og ved indgangen. Det klassiske Hyggefis merchandise fås nu i smukke, lyserøde farver. Find det på bedunia.dk. Det er blevet Halloween i Star Stable, og Halloween-opdateringen er som altid fyldt med masser af uhygge og masser af sjov og masser af ting, vi kan lave. Det her, det er bare den første uge, men for hver uge, så kommer der flere og flere ting til den her opdatering, indtil Halloween slutter den 9. november. Det vil sige, at vi har altså næsten en måned til at opleve alle de her fede ting. Til at starte med, så skal vi snakke med Graven Poe, og det var jo en, der blev introduceret sidste år, og han er simpelthen så flot. Hej flotte fyr. Goddag, jeg er Graven Poe. Jeg fortæller dig, hvor du skal hen. Andre skjuler sig og siger ikke en lyd. Men forbered dig på Gallopers Borg. Snak med det spøgelse, der hedder Kasper. Bare stil dine spørgsmål til hende. Hun kender stedet som sin egen bukselomme. Vær ikke bange, hun er ikke sur. Frygt ej, lille dødelige. Vær modig og gå gennem den portal. Jeg har fortalt dig alt, jeg ved. Så ingen forsinkelser, kom nu afsted. Jeg har lidt en følelse af, at alt det der skulle have rimet, men fordi det blev oversat til dansk, så rimede det ikke. De her portaler til Gallopers Borg, de findes altså alle de steder, hvor de plejer at være. Det er ved de store byer, for eksempel her uden for Firgrove. Hvis vi lige kigger på kortet, så kan man faktisk gå ind, og så kan man slå den til, der hedder tidsbegrænset begivenhed. Og så kan du se alle de steder, hvor der er portaler ind til Gallopers Borg. Lad os bare smutte igennem portalen. Vi skal se, hvad der gemmer sig inde på den anden side. Ej, jeg elsker Halloween i Star Stable. Der var sådan nogle hyggelige lyde. Du er nok person nummer 100, som kommer for at møde mig i dag. Er det noget med en talende fugl? Ja, vi har mødt en talende fugl. Det gjorde vi godt nok. Okay, så spøgelset Kasper her har simpelthen lige fortalt mig, at det, der er anderledes i år, det er, at Galloper, han er blevet sindssyg. Og jeg ved ikke, han vil gerne have nogle flere sjæle eller et eller andet. Jeg forstår det ikke helt. Spøgelsessprog. I ved nok. Men han er simpelthen blevet sindssyg, og han har lukket portalerne. Det vil sige, vi kan ikke komme hen til græskarjagten. Vi kan heller ikke komme hen til løbet på fugleskræmselsbakken. Vi kan heller ikke komme hen til alle de andre steder. Men så havde Kasper den idé, at hvis vi kaster et sjæleskov i, så kan det være, at det bliver fikset igen, og det håber vi da på. Vi vil gerne bruge vores sjæleskov her. Sådan? Det ser ud til, at det virker. Nu gik den i udo igen. Det skulle den jo ikke. Okay, vi skal bruge flere sjæleskov. Men jeg tror umiddelbart, at vi kan hoppe igennem portalen og få fat i nogle sjæleskov, og så er alt bare dejligt. Du skal samle flere sjæleskov. Okay, så måske kan vi ikke lige der. Men jeg har lige samlet en blomst. En kamille herinde. Nå, men vi skal finde nogle sjæleskov. Og jeg gætter på, at det er det samme herover og bla bla bla, ikke? Så jeg tror, at inden vi lige udforsker, hvad der ellers sker her, som for eksempel en ny ø, der slet ikke var der sidste år, eller forrige år, eller nogensinde, så tror jeg simpelthen lige, vi tager tilbage til Jorvik og finder nogle af de der tornadoer, som vi kender fra de forrige år. Det er nogle tornadoer, hvor vi skal klikke på et eller andet, og så flyver det rundt med sjæleskov. Og så skal vi samle dem, fordi dem kan vi jo tydeligvis bruge nu. Hvis man kigger op på himlen, så kan man forhåbentlig se aftegningerne af en tornado. Og lige nu så jeg en, der var herover, så tænkte jeg, jeg tager lige traileren til Valdal, og så løber jeg lige 10.000 km for at finde den. Det var tydeligvis det, der skulle til. Det ville sikkert bare have været hurtigt bare at løbe fra min stald, men nej, jeg skulle tage en trailer. Se lige der, kæmpe tornado, ikke? Åh nej. Jeg missede det lige akkurat. Åh nej. Så blev det så ikke lige den her omgang. Det der sker, det er, at hver gang klokken den slår hel, det vil sige i det her tilfælde klokken 16, så er den der i 20 minutter, og så forsvinder den igen, og så kommer den først igen et andet sted på Jorvik klokken hel. Og nu er klokken så 16:20. Og jeg snublede lige på min zebra. Så må jeg jo vente til den næste hele time. Åh, er det et sjæleskov, der ligger her? Det var da lige et, man kunne tage. Det vil da ikke vant til, at de bare ligger rundt omkring. Jeg prøvede sådan set bare at gå ind i porten, men jeg skulle ikke have lov. Jeg skal helt herud, åbenbart. Stop. Jeg vil gerne ind.
Jeg skal nok stige af min hest. Det duer slet ikke. Så gør vi simpelthen lige det, at vi går tilbage til indgangen. Se, hvis jeg stiller mig der. Se, hvis jeg sætter min hest der, og så løber ind. Kan jeg så få lov til at komme derind, for det ser ret spændende ud. Jeg er inde i noget, der er hyggeligt. Der er puder og sådan noget. Kan jeg vide, om vi kan finde sjæleskov herinde? Hvad der? Ej, der kan vi ikke komme ind. Jeg tror, der er lukket indtil videre. Der ligger noget på jorden her. Det er altså også noget, jeg gerne lige vil kigge nærmere på. Hvis jeg ikke lige bliver revet ned. Jeg har fundet noget. Æg. Edderkoppeæg. Nej, hvor klamt. Jeg tænkte, jeg ville tage op på den nye ø der. Men på vejen, der skal vi altså lige beundre Gallop & Thompsons nye hest. Prøv lige at se, hvor vild den er. Ej, hvor er den flot. Den er simpelthen så fin. Så lad os prøve at løbe herop, for det kan være, der er nogle ting her, vi kan samle os. Jeg ved ikke lige, om det er noget, vi skal bruge endnu. Det kan godt være. Det kan også være, at vi først skal bruge det i løbet af de næste par uger. Vi har fundet en ø. Sådan. Er der nogle spændende ting herinde? Jeg kan ikke umiddelbart se noget spændende. Så jeg tænker bare, at vi løber ned igen. Men skal vi så ikke også lige tage og kigge lidt på noget af det sjove der? Ja, vi har kigget på et skab. Det var ikke sådan super sjovt. Her, der kan vi smide sjæleskov i, og så kan vi få nogle forskellige ting, tror jeg. Man skal nok lade være med at hoppe ned i. Og så er der selvfølgelig butikkerne. Dem skal vi også kigge på. Det her, det er maskebutikken. Der er alle mulige forskellige slags masker. Men ikke nogen nye år, så vidt jeg ved. Så lad os fortsætte hen til den her butik. Vintage skatte. Så det må jeg jo sige, det er nogle rigtig gamle ting. Har jeg overhovedet set det her før? Jeg føler overhovedet ikke, jeg har set det her før. Og så er der selvfølgelig mumiesættet, som er... Det kan man købe for Starcoins nu. Det har man faktisk ikke altid kunnet, er jeg ret sikker på. Jeg troede kun, man kunne få det for Jovik Shillings, nemlig. Jeg har lidt lyst til at købe det. Så kan vi fortsætte henover til den her butik. Efterverdensklæder. Og der er sådan et sjovt klovnesæt, som jeg ikke rigtig ved, om jeg nogensinde vil få brugt. Jeg kan meget godt lide at have forskellige hestesæt, så det tror jeg, jeg køber. Sadeltasken og de her gamasjer kan man jo ikke få ved at bruge en kode. Men det kræver altså, at man er Star Rider. Og koden den er HW Star Rider. Så nu har jeg hele sættet der, og er der noget, jeg mangler fra de forrige år? Jeg har hele de her to sæt, undtagen handskerne. Så er der Galloper sæt, og jeg mangler faktisk kodetøjet, der passer til der. Jeg har sadlen. Den kan man også få i en kode. Det kan alle få. Den hedder HW Everyone. Og det var faktisk det, der var i den butik. Så er der tokenvarer, og det er jo de her Halloween-tokens. Dem har vi fået et par stykker af indtil videre. De hedder efterårstokens, faktisk. Så kan man få nogle øreringe, som jeg ikke rigtig kan se. De må være meget små. Så er der sådan en helt vildt fin kjole med måner på. Og et par strømpebukser, der passer til. Ej, strømpebukser. Det er det fedeste. Der er nogle støvler. Nogle handsker. Et hovedtøj. Med måner på. Eller måne og stjerner. Ej, hvor er det fint. Der er en sadeltaske her. Et par gamasjer. En sadel til. Og et sadelunderlag. Altså, det er nok ikke lige mit yndlingssadelunderlag, men det vil passe mega godt til det, jeg har på. Det er samme guldfarve. Så er der en hue her. Et par bukser. Et par handsker. De er sådan lidt cool, ikke? Et par mega tykke støvler. Et par briller. En t-shirt med en vest på. Et andet slags hovedtøj. Et sadelunderlag, som er vinger. What? Hvor sejt. Der er også en sadel til det. Og der er en lille græskar på. Sadeltaske, gamasjer. Et pandebånd. Det har jeg råd til. Vi skal lige se på det, ikke? Og så er der også det her sadelunderlag, som er en lille smule turevet. Og den her ballon, som jeg vist nok ikke nåede at få sidste år. Og det her sæt, som jeg har på nu, det kan man faktisk også købe fra Tokens i år. Der er en edderkop. What? Hvor cool. Og så er der en lygtemand i flaske. Det er noget, vi skal bruge til det der hjemsøgte terrænridt. Og det er samme med den her ravnefjer. Okay, hvad vil jeg helst have lige nu? Jeg tænker helst, jeg vil have pandebundet. Er der andet, jeg har råd til ud over edderkoppen? Der er brillerne her. Dem her. Og øreringene. Jeg tænker pandebundet, det er mest mig lige nu. Det kan jeg også tage på med det samme. Lad os lige se her. Ej, det passer mega godt til min kattekjole. Jeg synes, grafikken i min kattekjole, den er sådan lidt off. Men det var fedt. Vi skal også over og kigge på de heste, der er kommet. Og det er altså ikke alle sammen.
Fordi i næste uge, der kommer nogle flere heste, kan man se jo i nyhederne, og jeg ved godt, hvordan de ser ud. Måske ved I også, hvordan de ser ud. Men de er altså bare super fede. Og der er også de her mega fede heste fra sidste år. Dem er jeg stadig vildt glad for. Jeg synes, de er så flotte. Især denne her i normal form. Eller er det den her? Ej, nu bliver jeg i tvivl. Så er der denne her. Skelethesten. Så er der denne her. Og hvis du skal have den her, så er det altså sidste chance for at få den i år. Fordi næste år, så kommer den ikke tilbage. Så er der de her to heste. Dem har jeg også. Eller jeg har den her på en anden bror. Den her, det er græsker. De er også bare mega cute. Og kan vide, om de nye så kommer til at stå derinde. Men så er der også nogle pets, hvis jeg da havde mulighed for at købe dem. Der kommer måske også nogle nye. Det kunne da i hvert fald tænkes, at der kom sådan en, som der sidder der. Og sådan en, som der sidder her. Og det kunne da også godt tænkes, at de matcher de heste, man kan købe. De matcher i hvert fald de heste, som Star Stable selv har vist i den trailer, de har lagt ud i dagens nyheder. Så jeg afslører nok ikke særlig meget i virkeligheden. Og der er også den butik her. Hvis du ikke har tingene fra den endnu, så har du mulighed for at købe dem. Men nu har vi jo sådan kigget os lidt omkring, og så kan vi jo gå tilbage her og snakke med Kasper. Så fik vi 5 tokens mere. Det var også dejligt, ikke? Ej, altså. Helt ærligt. Det her sted kan bare ikke lide min hest. Ja, vi hopper lige ud i ingenting. Lad os det. Nu står Kasper herover. Det var Karin. Hej Karin. Du hedder ikke Kasper. Okay, så Karin, hun vil faktisk have, at jeg putter edderkoppeæg og spøgelseslim og mos i. Edderkoppeæg, det er da noget, jeg har i hvert fald. Jeg har ikke lige noget mos med, men det tænker jeg, vi kan hente hjemme i stallen. Spøgelseslim. Sagde de ikke, at sjæleskov, det var lidt ligesom spøgelseslim eller et eller andet? Kan vi putte det i? Ej, det virker ikke sådan. Så jeg går lige hjem og henter noget mos, ikke? Se, jeg er jo sådan en spøjs type, der har mos liggende i skabet, ikke? Ved godt, det er mærkeligt. Men nu viste det sig at komme til nytte. Kan vi nøjes med kun at tage en? Hvis vi lige trykker på shift, så kan vi tage en fra stakken. Nej, det talte ikke. Jeg var helt sikker på, at det ville tælle. Jeg har fundet mos, det talte ikke. Så ved I det. Til gengæld, så har jeg også nogle sjæleskår fra sidste år liggende. 11 styk, du. Det er lækkert. Og i år er altså sidste år, man kan bruge de her sjæleskår, så hvis du har nogen til over, så skal du altså bare fiske dem ud af skabet og så i gang med at bruge dem. Nu kører vi jo nok med de her tokens fremover. Der var forårstoken, og så var der en sommertoken her. Nu har vi også en efterårstoken, og så tænker jeg, at måske der kommer en ny til vinter. Ej, der er også edderkoppeæg her, men vi skal ikke bruge flere edderkoppeæg. Det kan være, at vi skal bruge dem til noget andet. Hvad er det? Men det er da bare sådan noget krab. Det er da ikke noget, vi kan bruge. Jeg troede lige, altså. Det var ikke det, der gav mest mening, som du har sagt i dag. Der er guldbud over det hele. Ja, okay. Jeg har ikke noget at tage dig op med. Hjælp mig. Jeg har fundet mos. Lige her. Linda, hun står lige derovre, så jeg er faktisk ikke så langt væk. Og så her også. Det var så ikke lige noget det, vi skulle bruge. Nu mangler vi bare noget spøgelseslim. Hvor kan vi finde det henne? Og hvad er det? Hvad er det, vi har fundet her? Er det spøgelseslim? Næh. Det var en sprællende orm. Nå, jeg ser også folk i chatten hele tiden og spørger, hvor der er regnorme henne. Men det er så åbenbart lige her. Jeg tror muligvis, de spawner forskellige steder og på forskellige tidspunkter. Fordi den var bare ikke første gang, vi kom herind. Det her, det kunne godt ligne noget spøgelseslim. Bag den forpinte. Ja. Heksebryg gennemført. Så skal vi se, om kæden tager imod det. Okay, vi putter tingene i, ikke? Vi skulle have mos. Bare den ene, ikke? Hvordan gør vi? Sådan der, mos. Og det her. Spøgelseslim og edderkoppeæg. Ja, put dem i. Det ryster. Det ryster helt vildt. Nå, så vi skal måske slet ikke lægge sjæleskov i kæden i år. Det kan da godt være. Det vil også være fint nu, hvor vi skal bruge dem til så meget andet. Nå, nu kan vi bare eksperimentere med kæden, og hvad for nogle ingredienser, man putter i, det har betydning for, hvad man får. Bum. Så er det jo godt, vi har flere ting, og så er det godt, vi også har samlet nogle af de andre ting op. Kan jeg vide, om vi så kan bruge de grøntsager, eller hvad vi kalder dem, som vi har samlet i forvejen? Det kunne da være ret fedt. Hvad så, hvis vi putter mos og edderkoppeæg og regnorm i? Nu bliver jeg sådan helt bange for, at det er dårlige ting. Jeg gemmer dem der til senere, og så tager nogle af de ting, vi har.
Camille og Krab og den der, dem putter vi i. Vi kunne jo risikere, at der ikke kom noget ud af det, og vi bare mistede ingredienserne. Vi har fået to ting. Et hovedtøj og nogle handsker. Hovedtøjet, det er sort med sådan en grøn rem. Og handskerne, de er sorte med noget brun på. Og nu siger hun, at kæden den skaber sig igen, og vi skal bruge noget spøgelseslim, en orm og noget krab for at berolige den. Så jeg ved ikke, om man både skal finde på noget selv, og også lave hendes opgaver, eller man kun skal lave hendes opgaver, eller jeg ved ikke, fordi jeg fik jo noget ud af at bare finde på noget selv. Det er svært det her, men jeg elsker, når de finder på noget nyt, men det er også svært. Jeg så faktisk lige, at der var noget lige her. Et sjæleskov. Jeg kunne selvfølgelig også bare gå ud om på den anden side. Det vil nok være en bedre idé en anden gang. Lad os lige hapse det. Sådan. Og der også er der. Og der er flere edderkoppeæg. Altså, det vælter med ingredienser. Jeg har været hjemme og hentet alle mine grøntsager, som er bare planter, ikke? Det er super. Vi kan bruge det hele. Nu håber jeg. Så vi skal bruge noget mere af det her spøgelseslim, så det er godt, at han lige har lavet lidt mere, ikke? Går bare og prutter slim ud. Men hvad? Jeg klikkede på det. Den talte ikke op. Det er tavligt. Så vil jeg prøve at tilføje de her tre ting. Så kan man måske kun tilføje de ting, som der står. Det kan godt være. Ja, det var i hvert fald noget, hun blev glad for. Jeg beklager, sjælerytter Rosmarin. Kedlen skal hvile en time, efter den har brygget en drik. Kom tilbage om lidt. Jeg venter på dig. Huh? Er du seriøs? Mistede jeg så lige mit spøgelseslim? Fordi den skulle vente i en time? Ej. Tavligt. Nå, men ved I hvad? Der er en ny tornado på Jorvik. Så den er vi lige nødt til at skynde os ud og finde. Men jeg kan jo allerede nu se tornadoen herovre, og denne her gang, der er altså i god tid. Jeg har 12 minutter endnu, så jeg burde kunne nå det den her gang, ikke? Okay, så det er åbenbart lige her, vi er. Så skal vi snakke med den fortabte sjæl. Jeg synes, det er meget interessant, fordi det, jeg mener ikke, der var nogen her sidste år. Måske var der. Så skal vi simpelthen bare ud og samle alle de her sjæleskov op. Hør! Hvis der er nogen af dem, vi ikke kan nå, så er vi fortabt. Jeg håber, vi kan nå dem alle sammen. Det er godt nok et dårligt sted, det her, fordi der er nogen op på bakken, så skal vi jo op på bakken først for at samle dem. Og en flaske. Svineri. Der ligger også en herinde. De lander altid sådan lidt tilfældigt, så man kan altså godt risikere, at de lander et sted, hvor man ikke lige kan nå dem. Åh nej, man må ikke løbe rundt om. Åh nej. Vil det så sige, at jeg ikke kan komme derop? Eller må jeg godt løbe om fra den anden side måske? Vi prøver at hoppe her. Hop. Jeg nåede det. Men hvad med resten? Ja, den der, den kan jeg ikke nå. Så må jeg hoppe op heroverfra. Der er nogen, der hopper op der. Prøver vi lige det? Det prøver vi lige. Okay, det er ikke det mest fantastiske og elegant, det jeg nogensinde har gjort i startstable, det her, vel? Hvorfor kan de bare hoppe op? Har jeg en dårlig hest? Ja, det har jeg jo sådan egentlig. Men wow, den kunne godt. Den kunne ikke. Ej, hvor er det dumt. Så er vi tilbage til, det er ikke fantastisk det her. Vi må sikkert heller ikke komme den her vej rundt. Må vi? Må vi ikke? Må vi godt? Må vi måske? Altså, hvis man må, så tror jeg da ikke, de andre de ville have hoppet op ad bakken. Ej, hans sjæl kan ikke nå så langt. Det er ikke godt. Det er en kort sjæl, han har. Altså, det var da ganske horribelt det her. Det var det. Kom så. Stop der. Jeg vil gerne stille og roligt den her vej rundt. This way. Okay, vi er op her. Så vil vi godt op der. Okay, vi går bare den anden vej rundt. Godt, vi ikke kom hele vejen ned. Nej, det havde været trist. Vi løber rundt her. Okay, hvor er de sjæleskov? Der er ikke noget her. Vi skal lige stille og roligt gå rundt her, ikke? Hvor er de sjæleskov, vi mangler? Der er et der, og der er et der. Lad os se, om vi kan komme derned uden at falde. Det kan vi nok ikke. Jo, vi står stille. Vi er der næsten. Jeg fik den. Det var den ene. Og den anden, den ligger der. Men det, vi mangler stadig to efter det. Der er noget, jeg har misset. Åh, vi har misset den der. Stille og roligt, fordi hvis jeg... Nemt. Og så er der den der. Er der en heroppe, jeg har misset? Hvor er det sidste sjæleskov? Nu har jeg altså kun 7 minutter tilbage. Jeg tror godt, jeg tør at hoppe ned herfra. Jeg tror ikke, der er nogen her. Måske er der nogen, jeg har misset. Jeg ved det ikke jo. Vi skal lige op og kigge. Au, det fik jeg ikke lov til at komme op og kigge. Jeg våger pelsen og hopper ned. Okay, jeg ved ikke, hvor det kom fra. Men det kom her omkring fra.
Så det vil jo sige, at jeg fik samlet alle sammen. Men det får man sådan ikke særlig mange sjæleskår af i virkeligheden. Så det kan godt være, at jeg samlede 20 sjæleskår, men det er ikke særlig mange af dem, der går til mig. Det er lidt ligesom at betale skat i virkeligheden. Så jeg troede lige, at jeg kunne snyde her og komme hen til Jaspers græskarjagt, men det kunne jeg faktisk ikke. Hvilket det er meget godt at vide, ikke? Så må vi hellere komme tilbage til Gallopers borg for at låse op for nogle af de der portaler. Vi skal have smidt nogle sjæleskår, ikke? Så de her portaler, de koster et forskelligt antal sjæleskår at låse op for. Den her med fangehuller og græskar, altså den der sådan lidt Pac-Man-style, hvor man skal gå rundt og finde græskar, den koster 30, og det har vi jo overhovedet ikke råd til. Så er der det der hjemsøgte terrænridt. Det koster 25. Så er der græskarjagten, som også koster 25. Næ, 35 står der. Jeg har simpelthen set forkert der. Og så er der løbet på fugleskræmselsbanken, der koster 10. Og den hovedløse rytters havningsvedløb, der også koster 10. Jeg tror simpelthen, vi vælger at kaste den her til at starte med. Så kan vi simpelthen komme i gang med det her løb. Og vi kan se her, at hesten, vi rider på, er simpelthen blevet skiftet ud. Og det er jo fordi, at det er hans hest, ikke? Men det eneste, vi skal gøre, det er simpelthen at gennemføre det her løb. Og så tænker jeg, at måske vi får nogle flere sjæleskov. Eller også så får vi kun efterårstokens. Jeg ved ikke, hvis vi ikke får flere sjæleskov, så er jeg lidt i tvivl om, hvordan vi nogensinde skal komme til at låse op for de andre portaler. Okay, så ingen sjæleskov til mig. Det er glimrende. Ja, så ved jeg så ikke lige, hvordan vi skal få vores sjæleskov. Udover selvfølgelig at finde den rundt omkring en gang imellem. Jeg har lige prøvet at putte nogle flere ting i kæden, og der er altså ikke gået en time endnu. Og den her gang, der har vi fået nogle bukser. Og så fik jeg sådan noget mørkepulver, som man kan bruge på sin starterhest. Ah, og hvis jeg klikker igen, så er det så, jeg ikke kan mere. Eller hvad? Fordi nu klikker jeg på gryden, og det sker der ikke noget ved. Lad os lige prøve at putte de her ting i igen. Så ser vi lige, om vi får noget ud af det. Okay, så man kan godt få de samme ting flere gange? Man har da aldrig kunne have det samme stykke tøj flere gange. Altså jo, hestesæt og sådan noget, men ikke det samme stykke tøj. Hvor mystisk. Men det er så kun de ingredienser, som hun beder mig om, der skal vente en time eller hvad. Hvad nu, hvis jeg bruger de tre øverste ting her? Og det har vi prøvet før. Det var med edderkoppeæg. Hvad nu, hvis vi bruger... I stedet for slim, så bruger vi en regnorm. Det har vi ikke prøvet før. Okay, der har jeg fået noget mørkepulver og noget flammepulver. Okay, så det var ikke nogen gode ting, så måske så fortæller hun mig, hvad de gode ting er. Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, jeg vil satse mere lige nu. Men det er da helt sikkert spændende med noget fornyelse på det punkt her. Jeg glæder mig til at se de næste par uger, hvad vi kommer til at opleve her i Halloween i Star Stable. Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere, så må du mega gerne huske at smide videoen et like. Husk at abonnere til kanalen, hvis ikke du gør det nu. Og så må du ellers have en mega dejlig dag, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej hej!